Og så fyrer vi op i mandagspipen og sætter kaffekanden ind i gløderne og siger godmorgen til naturmand Jørgen Skovbo og kok Nikolaj Kirk. Velkommen til. Tak. Godmorgen. I har jo lige haft premiere i sidste uge på 4. sæson af det fine program, der hedder Nak og Æd, som jo sådan i al sin enkelhed går ud på, at du, Jørgen, nedlægger dyr. Ja, nedlægger et dyr, og Nikolaj, du skal så tilberede det over 8 mil bagefter. Hvis Jørgen så ikke får ramt på det dyr, som det er planen, man skal få ramt på, så står der et eller andet mærkværdigt dyr på menuen, for eksempel en måge eller en ræv. Fortæl mig lige allerførst, de herrer, hvorfor er det her på papiret ret så simpelt koncept, så populært som det er tilfældet? Det er jo fordi, hvis vi ikke skyder noget, så skal vi spise et eller andet dyr, som ingen kan lide. Det er i hvert fald en af tingene, ikke? Men i virkeligheden, så tror jeg, det er fordi, det er jyden og københavneren, det er den unge, det er den gamle. Altså fordi vi skide godt kan lide hinanden, og vi kan lide det, vi laver. Altså det må være sådan noget, ikke? Jo, så tror jeg, det er også fordi, vi ikke bruger make-up. Altså, jamen, det er sgu rigtigt. Jeg er træt af at se de der nyhedsværter, der går igennem studiet med projektørlys og make-up og blankpoleret tøj, der aldrig har krøllet. Altså, sådan er livet, ikke? Livet er fyldt med krøller og rynker og... Morgenhævet ansigt og snot ud af næsen, når man står ude i vinden. Det er det, folket vil have. Ja, så selvfølgelig også, fordi vi ryger. Altså, det er jo... alle er helt oppe og kører over det. Og prøv at se, alle de unge, de ryger. Så du de der skotter, vi var over, eller danskerne, vi besøgte i Skotland, ikke? 2 unge knejder, men... Prøv at se vores nye piber her, ikke? Det var da fedt. Det var det fuldstændig. Det er back to basics med jer to. Og som jeg lige fortalte for et øjeblik siden, så er det jo altså 4. sæson, der kører Nak og Æd. Og I jo efterhånden nakket og efterfølgende tilberedt en del forskellige dyr. Altså alt lige fra råger til elge til krebs. Jørgen, hvad har været det vildeste at nakke i de udsendelser, I har lavet? Ja, nu kan jeg kan ikke tale om dem, der kommer, og det må jeg jo ikke, fordi... Men altså, jeg vil i hvert fald sige, at der, hvor jeg virkelig havde kroppen op at køre, det var Grønland. Altså muskusoksen, ikke? Det er et meget stort uldtæppe, der render rundt, så, hvor det er meget, meget svært at finde hjertet på, ikke? Så altså det var, hvad var der, minus 50 grader? Ja, 56 faktisk. Ja, 56, ikke? Og pegefingeren var jo næsten forholdt fast, ikke? Den kunne næsten ikke bøjes. Altså det var simpelthen vildt. Der. Og Nikolaj, omvendt dig, hvad har været det vildeste eller sværeste at tilberede af de udfordringer, du er blevet sat ud for indtil videre? Den er nem, synes jeg. Det var vaskebjørnen. Vaskebjørnen, ja. Føj. Den smager virkelig dårligt. Altså mange af de andre mink og mårhund og sådan noget, vi har smagt, de har smagt godt. Men vaskebjørnen er sådan en dyr, der både kan lide at svømme og kravle op i træer og æde døde dyr og alt muligt. Den har et halv meter tyk lag blæverfedt, der minder om sådan noget, man bruger til trænlamper. Og så er selve kødet er magert, men langfibret. Så det er knastørt. Altså man tager fedtet af for at undgå tranen. Men selve kødet er knastørt, ligegyldigt hvad du gør ved det. Frygteligt. Så vaskebjørn kommer ikke på menuen hjemme hos dig forløbig? Nej, aldrig mere. Nu har vi lige sagt, at 4. sæson lige er skudt i gang, og Jørgen, du var sådan lidt, vi skal heller ikke fortælle alt for meget, men sådan overordnet set, hvad er der så at glæde sig til i den her nye sæson af Nak og Æd? Jamen, der er jo 5 gange Danmark, ikke? Og så er der 5 gange udland. Og jeg vil sige, både Island, Færøerne. Det kan I godt glæde jer til. Nej, det er slut. Den er altså fed. Den skal I se. Stop. Er det noget med noget valg? Nej, vi må ikke sige. Men der er han helt ude på glatis. Langeland er fed. Altså, vi er vilde med Langeland. Glæder til Langeland. Ja, Langeland. Vi prøver at booste Langeland lidt, ikke? Altså gøre den til lidt til, hvad var det ikke, uge 28, ikke? Hvor Skagen er uge 29. Nu kører vi Langeland uge 28. Det bliver fedt. Ja. Her i programmet, der har vi noget, der hedder over- og undervurderet, hvor vi lige tager temperaturen på lidt forskellige ting, og den kunne jeg godt lige prøve af på jer. Kunne I tænke det? Mhm. Ja. Og det første, vi lægger ud med, det er noget så moderne som induktionskogeplader. Hvad siger I til det? What? Hvad er det? Jamen, den tager jeg de frygteligt. Altså, det skal bare smides ud af hjemmet. Vi skal tilbage til gas. Hvorfor? Jamen altså, for det første, så er det umuligt at arbejde med. De er alt for hurtige til at varme op, og de køler for hurtigt af igen. Vi skal enten have et bål inde i køkkenet, med rigtigt træ, ikke briketter, rigtigt træ. Det er måske mest i Jylland, man kunne gøre det. Wow. Og ellers er det gaskomfur. Slut. Undervurderet. Ja. Godt. En, der i hvert fald ikke laver mad på induktionskogeplader, det er sådan en som bunderøven. Over- eller undervurderet? Han er fed nok, ikke? Jo, bunderøven. Ja. Jo. Ja, han er cool. Det må være... Ja. Jeg er ikke helt fundet ud af systemet, så er det undervurderet. Det er godt, eller hvad? Jamen,
Eller også så har han vurderet lige der, hvor han skal være. Jørgen, du opdagede jo faktisk Munderøven. Du var den første, der havde med i Frilandshaven. Ja. Jeg prøvede endda at få ham afsat til min datter, men det gik sgu ikke. Nå, lad os hoppe hurtigt videre. Hvad siger I til samtalekøkkenet så? Jamen, du er aldrig hjemme, det er jeg jo næsten heller ikke. Men ja... overvurderet. Ja, fuldstændig. Muldvarpekød. Det er jo noget, som figurerer i første program her. Ja. Ja. Spørgsmålet er så, om I skal have det at spise, og hvordan det smager. Kan jeg ikke huske. Altså, vi skal have det at spise. Afsløre noget som helst om de nye programmer? Ja, det må vi ikke. Nå, Jørgen, det er spørgsmålet lidt. Jørgen, Nikolajs tøjstil, over- eller undervurderet? Totalt overvurderet, mand. Nikolaj, Jørgens tøjstil? Ja, super cool. Den er undervurderet for vildt. Altså især crocsene. Jeg tror, han har 7 par crocs. Er det camo-crocs? Dem ved jeg faktisk ikke. Du har i hvert fald brune og blå. Ja, camo. Nej, jeg har ikke camo. Du har ikke camo, nej. Hvad med pileflet? Er det mig igen? Ja. Jamen, det er undervurderet. Klart, det burde komme længere frem. Altså, drop nu det der fjernsyn, og så sidde og flet lidt. Det er fedt. Flet er fedt. Ja, flet er fedt. Det er det nye program, jeg er. Hvad med vækkeur, der ringer klokken 5 om morgenen, fordi man skal op på jagt? Det er skøjt. Ja, det er Vi vil faktisk gerne flytte jagten. Vi vil gerne flytte jagttiderne til om sommeren, hvor jagten må først starte klokken 9. Ja. Det tror jeg simpelthen ikke på, og hvis man vil se at gå på jagt, så er det på onsdag på DR2 i programmet. Ja. Nakkerød. Kom så, værningene. Der skal vi over. Ja, det er et fedt sted. Ja, det er det. Det er simpelthen fedt sted. Tak for besøget.